Der sker en hel masse med virksomhedernes bæredygtighedsrapporter lige for tiden. Når vi ser på C25-virksomhederne, så er de fem primære tendenser her i efteråret 2024, at den dobbeltvæsenhedsanalysen, altså DMA'en, den flytter bæredygtighed meget tættere på forretningen og egentlig faktisk også op på ledelsesgangen. Det kan vi se er et resultat. Vi kan også se, at det, vi har fået et sæt standarder, altså ESRS-standarderne, som bakker op om CSRD-direktivet, det har været med til at modne virksomhedernes rapportering, men det er stadigvæk mest på E'et, at virksomhederne har meget at rapportere på, mens S og G halter en lille smule stadigvæk. Til gengæld så er det faktisk sådan på S'et, at årets højde springer. Det er rapportering på medarbejdertilfredshed. Det er der rigtig mange virksomheder, der er begyndt at gøre, så det er en kæmpe højde springer. Og så er de helt virksomhedsspecifikke mål, de vinder frem. Og endelig så er det helt tydeligt, at bestyrelsens opgave den vokser, men det er ikke altid helt tydeligt at se i rapporteringen endnu. Det tror jeg, vi kommer til at se mere af i de kommende år. Og det kan man læse om i årets ESG-barometer, men det var sådan de fem primære trends.